kan godt være, at jeg tænker, at netop når folk lettere ser en som gymnasielærer end som professor, så kunne der nemt være et kønsbias. Ja, lige der kan jeg også godt få øje på noget. Ja. Kvinderne stormer ind i professoraterne på de danske universiteter. Og det er også tiltrængt, for det er stadig kun knap hver fjerde professor, der er en kvinde. Men hvad kræver det at komme til tops i forskningsverdenen? Man bliver nødt til at tro på egen evne, når man går rundt til den der postersession til en konference. Så gå hen og tag, altså læs abstract-bogen. Hvem laver noget, som kunne være relevant? Så gå hen og snakke med de folk. Kvinder tænker, hvis jeg far den afslæs, så betyder det, at jeg er dumt. Jeg er ikke godt nok. Og derfor er det tit, at de prøver det ikke. Hvordan bliver man god til at skabe netværk? Til at prale af sine resultater? Til at tage ud i verden på forskningsophold, uanset om man har mand og børn? Til at tage de tests, der følger med at være i et ekstremt konkurrencepræget miljø, hvor spidse albuer er en fordel, når man kæmper om midler og stillinger? Og så skal man jo ikke være den type, der går meget op i, hvad andre folk synes om en, ikke? Jeg hedder Nynnebjerg Christensen, og jeg taler i denne podcastserie Diversity AU med 5 kvindelige forskere om deres vej til toppen i en mandsdomineret universitetsverden. Altså, jeg kan simpelthen ikke forestille mig et andet sted end her ved universitetet, hvor jeg vil kunne passe bedre ind.